生の子。シャfragment af Mopul, som skrak siden livstræet
har kæmpet mod, og til evigheden skal fortsætte med at kæmpe mod. Så nu spørger jeg jer, navnet brødre og søstre af Kvaloko. Hvordan skal vi finde den sten? Hvor skal vi søge, og hvad skal vi gøre? Træd ind i cirklen, hvis I har en mening. Jeg har aldrig noget navn. Men sidste gang, da de der evige mennesker kom og vidste mig den sten. De snakkede, de ville ikke udlevere den. Selv havde en aftale med dig. Løgne. Når jeg træder så grænt, så tager jeg Kvæl og Kuf. Jeg har ikke indgået nogen aftale med nogle rundede og små fleje svin. De lyver og bedrager, mælker og rotter, som de er. Vi skal have den sten, og hvis det er dem, der har den, så tager vi den med vold, og vi tager den med magt. Og nu er blod. Jorden skal vædes. Jeg vil stå i flod til knæene, og vi bøjer mig ned og briste stenen fri med deres kolde, døde hænder. Ja, tæt! Ja, jeg tror, så kan jeg tage Kvæl og Kuf. Jeg har en sidste ting, jeg vil bringe frem til denne klæting. Snart med mig. Og nu udvandskere og krigere fra klanen drag til lavlandene mod syd. For alle en gang stod det op om Uri Grans Kinrak. Hvis de ikke vender tilbage fra vores togt, så vil min næstkommanderende Bark overtage titlen som Shatar. Men mindre nogen af jer kæmpe jer vej gennem klanens hakkeorden og tage hans plads. Hvis vi vender tilbage, bliver det heder og ære. Pladser ved Gordons hal i efterlivet. Sydlandske slagmarker er store. Derfor er kvalitet på lukket. Frifjørs klinger gør det. Få den sten igen. Kojak! Kasma! Ja? Nu vil jeg have, at du udvælger dig en kampgruppe. Dig? Ja.